Jeg hedder Per Justussen, og det er min hustru, Linda Justussen, som er min co-driver. Og vi kører i 55'eren her. Vi har været med i 3 år, har vi kørt i 55'eren. Og i år her i 2025, der vandt vi så klassen Classic i Street Week her. Så kan vi fortælle lidt om, hvad det er. Det er motoren er en LS-motor med twin turbo, og vekselloaderen det er en Powerglide med gearventer, og bagakslen er Ford 9-tommer med spole i, og ja, ellers så er det med original bladfjeder bagi og original forvogn. Bilen vejer lige knap 2 tons med mig i, og den hurtigste tid vi har kørt i år har jo været på Malmø efter Street Week kørte vi 5:41 og 211 km i timen over stregen. Så vi blev enige om, at nu var det så godt, så det ville vi se, om vi ikke kunne gøre bedre. Så vi satte motoren til salg her for en lille måned siden og fik solgt motoren. Så nu er vi i gang med at bygge en 2000 hestes LS motor i stedet for. Så vi håber jo på næste år i 2026 at deltage i Street Week. Det bedste ved Street Week, det er jo altså selve den der hele ugen, hvor det er, at den der spænding der, når man skal køre en hel uge på 5 forskellige baner. Fordi det kan være en god bane, og det kan jo være en dårlig bane, og med så tung en bil, så er det lidt en udfordring at kan køre på de dårlige baner, men vi har lavet mange ændringer nu her de sidste par år, som har vist sig at være rigtig godt. Så det er den der spænding der. Så er det selvfølgelig også spænding, når man kører med sådan en bil her, og skal køre på vejen samtidig med. Det er selvfølgelig også lidt en spænding, når man skal fra den ene sted til det andet sted. Og vi har jo selvfølgelig trailer med, og en masse reservedele med, og holde det hele kørende. Altså det er helt fantastisk. Nu er det jo... Er det 6 år, vi har været med i? Ja, starten 2019. Ja, har vi kørt. Og det er lige spændende hver år. Altså, og det er jo det der, og det er et fantastisk kammeratskab, man får på selve Street Week. Altså, det er jo, alle er imødekommende, hvis der er et eller andet, og vi kan hjælpe hinanden og spørge og ting, og så er det et helt fantastisk arrangement. Altså, når alle de spørger, ja, men hvad er der sådan, vil du sige, men det er virkelig hårdt at køre de der knap 1600 kilometer i sådan en bil her også, ikke? Så jeg vil sige, at de år, hvor vi har kørt i vores Camaro, for det første så sidder man lidt bedre, og man skal, men det er hårdt. Altså når man har, som man siger der, når har du fri i uge 28, det er jo ferie. Der er ikke meget ferie ved at køre Street Week, det er der ikke. Det er virkelig hårdt. Det er det, men altså et helt fantastisk arrangement, og vi bakker fuld op på det, og det gør vi. Det er helt fantastisk. Härligt. Transporterna är inga problem, eller? Nej, ingen. Vi har så at sige aldrig de år, vi har deltaget, har vi aldrig rigtig brugt noget. Det vildeste, vi brugte i år, det var sådan set 5 liter olie, vi brugte, fordi vi skiftede olie, da vi nåede til Malmø, fordi vi begyndte at køre på E85, og så ville jeg prøve at se, hvordan olien var. Og det er det eneste, vi har brugt på hele turen, når vi har kørt rundt. Vi har ingen skader eller noget som helst haft. Det har kørt helt. Vi vil sige, at vi tester meget inden, da nu i Danmark kan den her køre på gaden og må køre på gaden, så vi tager gadedæk på her i Danmark, når vi kører her, og så er der ikke andet godt, vi tester bare og kører frem og tilbage og ud. Vi er så heldige, vi bor lige ved siden af motorvejen, så der er ikke andet at gøre ud og prøve at køre og nogle lange ture og sådan noget, så vi er sikre på, at det hele det fungerer optimalt. Så er det jo bare at køre. Men som jeg siger til alle, når man deltager i sådan noget her, jamen vi skal jo i mål. Altså ikke nok med, at vi skal køre hurtige tider, vi skal køre de hurtigste tider i klassen, men du skal også fra A til B hele tiden. Og igen, den sidste bane, som ham, der var toeren, han sagde, tillykke med, at du har vundet, som jeg har ikke vundet endnu. Jeg skal jo i mål. Ja. Og det er jo det der, de sidste 180 km, de sidste 10 km vi kørte, der snakkede vi ikke meget i bilen. Der holdt vi faktisk mere eller mindre værd, fordi vi skulle jo i mål, og det er virkelig stort altså at komme, når man har kørt der, fordi at det er hårdt både for bilen, og det er også for os, ikke også? Og det er flot sat op med målområdet, at man bliver hyldet, og det er helt fantastisk. Det er så flot. Ja, jag vet. Ja. Har du några sponsorer då som du vill tacka? Ja, det har jeg. Jeg har en 3 stykker, som jeg siger, at det der hedder Dry Ice Technology, det er dem, der sponsor med vores tøris.
Og det er faktisk mange penge om året, vi bruger på tøj. Så har vi jo Weidek Racing, som også er svensk, som er rigtig gode til at sponsore os med alt det, vi bruger faktisk hele året af ting og sager. Og så har vi jo Kronborg Transport. Ja, så har vi Kronborg Eksklusiv Transport. De transporterer jo alle klassiske og nyere biler faktisk i hele Europa. Han har været god til at hjælpe os med transport herfra, som vi ser udenfor med den lange trailer, og så til Sverige og sådan noget. Så det er også en, jeg vil gerne tage Kronborg Transport her. Det er også helt fantastisk, det er det. Så ellers så ville vi ikke kunne gøre det her. Som jeg siger, det koster jo 100.000 om året at køre det her, ikke? Og de skal ligesom findes et eller andet sted, så jo, vi har nogle gode sponsorer, de er gode til at hjælpe os med mange af de der udgifter, som vi ellers ville have, som skulle betales, ikke? Så det er helt sikkert. Så vi håber på, at de er der også i 26. Det vil være dejligt. Det vil gøre det lidt nemmere i hvert fald. Så, det hoppas vi också. Ja. Så vi får tacka för pratstunden och önska lycka till i framtiden. Många tack. Tack.